Jens Kyl, vores første sæson i Superligaen er slut. Måske lidt for tidligt, men nu har vi fået nogle uger til at tænke lidt over tingene. Hvordan synes du, vores sæson i Superligaen forløb? Jamen indledningsvis, så synes jeg, at vi har haft en fantastisk første sæson. Vi har gjort mange eksperter til skamme. Desværre gjorde vi dem ikke helt til skamme, fordi de havde alle sammen forudsagt, at vi ville rykke ned, og det gjorde vi. Men vi rykkede ikke ned med et brag, som mange havde forventet. Jeg synes, vi har angrebet Superligaen på vores egen måde og på en god måde. Og jeg synes faktisk også, jeg tror mange objektive jagttager vil sidde tilbage og sige, at de var et frisk bidrag og et frisk pust til Superligaen. Og de kom og gjorde tingene på deres måde, og på en positiv måde. Så man kan sige, overordnet set, så synes jeg, at det har været en god sæson, det har været en spændende sæson, det har været en fantastisk rejse, desværre med et kedeligt resultat. Hvad var den største udfordring ved at spille Superliga? Der har været mange store udfordringer ved at spille Superliga. Jeg ved ikke, om man kan tale om en enkelt udfordring, som var den største, men sådan, hvis jeg skræmmer det lidt ind, så den største udfordring var at vende os til Superligaen, både på og uden for banen. Det krævede rigtig meget. Det er et andet spil på banen. Det går hurtigere. De er stærkere, de er dygtigere, der er mange ting der. Der er et helt andet pres omkring kampene, både fra mediernes side, fra tilskuernes side, alt afvikling af kampe. Så jeg vil hellere ramme det ind og sige, at den største udfordring var at vende os til at spille Superliga, og det tog tid. Med op- og nedture undervejs, store sejre mod FC Midtjylland i starten af sæsonen, der en af de mest medrivende fodboldkampe fandt i sted i marts i Parken. Det vil jeg våge påstå, at det var en af de mest medrivende fodboldkampe i Superligaen inden for gangen sæson, hvor vi taber knæben 4-3 på et mål scoret i sidste minut, og alligevel er vi ved at udligne igen, efter vi er kommet tilbage. Så der har været opture, og der har også været nedture med et par tunge nederlag til for eksempel AGF, OB og Brøndby. Det har været en lang rejse, og det har været en rejse om at vende sig til at spille Superliga. Hvad lykkedes vi bedst med i sæsonen, der gik? Jamen, så kan man igen sige, at vi lykkedes vel bedst med transitionen til at blive Superliga-klub. Jeg synes, når vi forlader Superligaen nu, så har vi lavet en transition til, at vi har en intern forståelse, som ikke har været der hele vejen igennem. Vi har en selvopfattelse af os selv som Superliga-klub, og det er uanset hvem vi spørger i klubben hele vejen rundt, har vi en selvopfattelse som Superliga-klub, og det vi lykkedes godt med. Og så synes jeg også, vi lykkedes godt med den plan, vi havde med at spille holdet ind i Superligaen stille og roligt, som turneringsstrukturen selvfølgelig tillader. Men vi spillede os ind stille og roligt, og jeg synes faktisk gennem foråret, der viste vi virkelig lovende takter, og så må vi jo groft sagt sige, at vi var fire store brændte chancer fra at blive i Superligaen. Hvad har det betydet for klubben og for byen, at Helsingør har spillet i Superligaen frem for en sæson mere i første division? Jamen, hvis vi indledningsvis skal tale om klubben, så har det betydet rigtig meget. Det har løftet klubben. Det har været med til at professionalisere klubben. Vi er en anden klub i dag, end vi var for et år siden. Vi har gået igennem en stor transitionsfase på banen, uden for banen, i vores stab, på vores administration hele vejen rundt. Og den har løftet os til, at vi i dag er en klub, der rykkede os måske 5 år på det ene år. Det er jo i sig selv fantastisk. Skal vi så kigge på byen, eller jeg vil sige hele området i det nordligste Sjælland, så har det jo bare været fantastisk at opleve. Altså det har betydet rigtig meget for vores område. Det betyder meget at være Superliga-klub. Det hører vi alle steder fra folk, der har prøvet det. Og det oplevede vi i vores eget lille område her i det forgangne år. Det er en stolthed, jeg har oplevet fra alt og alle, jeg har mødt.
Jeg har mødt mennesker på 70 år, der ikke har været på stadion de sidste 40 år, som pludselig er blevet faste fodboldgængere og har oplevet, hvor fantastisk det er at komme til fodbold. Jeg har mødt de små børn ude på de lokale baner, som har smidt Real Madrid eller Barcelona-trøjen og pludselig løber rundt i en FC Helsingør-trøje og har en stolthed uden lige. Ved at repræsentere, ved at sige, at man er fra Helsingør, fordi vi er en rigtig fodboldklub nu. Så det har betydet meget, jeg har oplevet, hvordan lokalsamfundet, de lokale butikker, banker med videre, de pynter deres vindue. En lokal bodega nede i Sydergade, der får lavet et kæmpe flag, der hænger stolt ud over vejen. Og så har jeg jo oplevet vores fangruppering, der har rejst land og rige rundt og stolt præsenteret os med og uden trøjer på. Og i alt slags vejr, men stolt har de præsenteret byen og fået masser af tv-tid, fordi de har virkelig været en stærk 12. mand hele vejen rundt gennem sæsonen. Det viser en stolthed, og jeg tænkte faktisk lidt på det, da jeg kørte hjem fra Silkeborg. Min datter havde været til Lions Cup fodboldturnering, og hun har faktisk været med mig rundt hele vejen i løbet af sæsonen. Man kunne ikke komme med til den sidste kamp i Silkeborg, fordi hun selv var nede og spille fodbold. Og da jeg ringer hjem, og hun har scoret målet i finalen, der gjorde, at de vandt deres sidste kamp dernede, og ringede hjem og ligesom skulle fokusere lidt på hende. Men der var ingen glæde i en stemme. Jeg kunne høre, at der var tårer, fordi det gjorde så ondt på hende, at vi var rykket ned. Og der tænkte jeg, jamen det rammer jo også børnene. Det er en stolthed hele vejen rundt. Og det er en stolthed, som jeg ikke så i børnene for et år siden. Det synes jeg er rigtig dejligt. Hvis vi skal se frem til den mod den næste sæson i første liga, hvor står FC Helsingør så nu? Bibeholder vi den nuværende setup, de sportslige ambitioner? Hvad er målet for næste sæson? Jeg sidder i de her dage med vores økonomiansvarlige fra bestyrelsen og gennemgår budgetter, lægger budgetter, finder ud af, hvordan kan vi gøre det. Som udgangspunkt, så vil jeg stå så stærk som muligt. Jeg vil beholde så meget af det setup, vi kan, som overhovedet muligt. Og jeg forventer, at vi kan køre et setup, der ligner meget det samme. Det er klart, der skal altid nogle tilpasninger til, og det kan godt være, at vi sælger en enkelt. Sådan vil det være. Men vi har altid sagt, at når vi har solgt nogen, så er det for at investere penge tilbage i fodbolden. Og det gør vi også her. Vi er en forening, vi er ikke en klub med en ejer, der har behov for et afkast. Så alle penge, der kommer ind, de bliver investeret tilbage i fodbolden. Vi investerer kraftigt i vores talentudvikling på ungdommen, hvor jeg har tænkt mig at skrue endnu mere op for investeringerne. Det kommer I til at høre mere om i nær fremtid. Men jeg vil investere endnu mere i den lokale talentudvikling. Det er noget af det, der ligger os rigtig meget på sinde. Men setupmæssigt omkring vores første hold og administration, der agter jeg også på at beholde så det samme setup, så vidt det er muligt. Hvis vi skal tage det helt lange perspektiv, hvad er så målet for FC Helsingør? Hvor er vi om 5 år? Hvad skal FC Helsingør være for en klub? Vi er en klub, som tror rigtig meget på talentudviklingen. Det har vi hele tiden sagt. Vi er en klub, der tror på den lokale forankring. Og vi er en klub, der har en enorm stolthed. Det vil vi blive ved med at have. Det vil vi blive ved med at være. Og det skal vi også være om 5 år. Men vi har også nogle klare ambitioner. Og vi har en ambition om at etablere os fast i Superligaen. Og det er en ambition, som jeg agter, at vi skal indfri, inden der er gået 5 år. Så når vi taler 2022-2023, så skal vi gerne være en fast etableret klub i Superligaen. Det bliver ikke let. Det gør det aldrig. Og jeg plejer at sige, at dem, der stiller sig op på Øretævens holdplads, de får også en gang imellem nogle smæk. Og det kan man jo sige, vi fik, da vi rykkede op fra 1. division. De smæk er vi klar på at tage. Jeg kan ikke sige med sikkerhed her, at vi ikke får nogle flere smæk, og jeg kan ikke sige, at vi med sikkerhed er etableret Superliga-klub i 2022-23. Men det har vi en klar ambition om, og den arbejder vi langsigtet og målrettet efter. Det sagde jeg også til vores spillere, til vores stab, til vores administration. Intet har ændret sig ved den her nedrykning. Vi har en langsigtet strategi, og den arbejder vi alle sammen med eneste dag for at nå og for,
for at leve op til, og det kommer vi også til at gøre fortsat. Og vi skal gerne tilbage i Superligaen. Jeg vil meget gerne hurtigt tilbage i Superligaen. Det bliver ikke let. Der er mange dygtige hold i NordicBet-ligaen. Det skal vi huske på. Og mange hold, der investerer kraftigt i det. Vi gør tingene på vores måde. Vi kommer ikke til at oversatse, men vi kommer til at satse, og vi kommer til at ville udvikle os endnu mere. Og det er den ungdomssatsning, vi har gang i her i området. Den kommer i høj grad også til at hjælpe til, at vi skal indfri vores ambitioner på den lange bane.